vi gerne invitere endnu en kæmpe ildsjæl, vores unge dansk-afghanske Somo Moyel på scenen. Jeg skal lige have taget min tårer væk. Jeg tror, det var den... Jeg tror, det var den skønne Svitolra Fudi, som i TV'et forleden dag sagde: "Jeg anede ikke, hvor stor kærlighed jeg havde til mit fødeland, indtil man står i den her situation, og indser, hvor meget man egentlig elsker Afghanistan." Som dansk afghaner, der er født i Afghanistan, men opvokset i Danmark, der har jeg jo bare levet et liv, hvor man bare passede sin skole og uddannelse og fået sig et godt job og bare været kørende. Afghanerne topper jo på universiteterne og på arbejdsmarkedet. Afghanerne kæmper for dem, kendt som dem, der kan holde sig fra kriminalitetsstatistikkerne. Der er meget at være stolt af, så jeg har bare passet mig selv. Og pludselig bliver guldtæppet reddet væk under en. Alt ens forældre flygtet fra, det gentager sig. Mennesker fra vores forældres generation især, deres traumer bliver reetableret, de genlever det, og vi mærker, hvordan det er at stå i en hjælpeløs, magtesløs situation. Da jeg blev spurgt, om jeg vil holde en tale i dag, sagde jeg ja. Selvfølgelig vil jeg dem. Jeg anede jo ikke, hvad jeg skal snakke om, for det er, er det overhovedet min platform? Det er jo ikke mig, der flygtede, det er mine forældre. Jeg var jo så lille, jeg ikke kunne huske noget. Og så står jeg her og tænker, hvor fanden skal jeg starte? Skal jeg starte med at fortælle om rapporter om børns vilkår under krigen i Afghanistan? Skal jeg tale om kvindernes kønslige retsforfølgelse af kvinder? Skal jeg tale om de fuldstændig grundlæggende, basale menneskerettigheder, der bliver krænket hvert eneste splitsekund, men vi står her og udøver retten til at demonstrere? For at jeg ikke kommer til at tale hele dagen, så er jeg nødt til at afgrænse mig lidt og vende fokus på det, der er hovedformålet med den her demonstration. Og sætte fokus på den såkaldte fredsaftale. Aftalen, der blev indgået i februar 2020 i Doha med USA og med Taliban-ledere. En såkaldt fredsaftale, hvor Taliban fik på skrift serveret det, de gerne ville have. Deres største drøm gik i opfyldelse. De fik en tidslinje for, hvornår de vestlige styrker ville trække sig, så de kunne forberede deres indtrængen. Når medierne, journalisterne, politikere, magthavere fortæller, at det er overrasket, eller lader som om de er overrasket, så tror jeg ikke et splitsekund på det. Der er ingen, der kan være overrasket over, at vi står i den her situation, når vi i februar 2020 indgik en aftale med krigsforbrydere. Kom her! Kom her! Jeg er ikke nogen ekspert på hverken Afghanistans historie, eller på militære missioner eller krigsførelse. Jeg kunne fucking have fortalt dem, at det her, det ville ende fucking galt. Skræm jer! Skræm jer! Skræm jer! Børnene i vores familie, der født her, kunne have fortalt dem, at det her, det ville gå galt. Vores forældregeneration, der ser det her udviklet som et déjà vu, kunne have fortalt, det her, det ender galt. Så der er ingen undskyldning for, at vi fortsætter med at indgå den aftale, og vi serverer landet på et sølvfad. Og jeg er så vred, jeg er så magtesløs, og jeg er så handlingslammet, indtil at der var nogle unge mennesker, som jeg fandt ud af, har det på nøjagtig samme måde. Man sidder tilbage og tænker, hvad skal jeg gøre? Man ser alt gå i stykker. Afghanistan er blevet brugt som en kampplads. Alle dem, der har haft interesser i landet, har været inde, pille ved det, tage det, de gerne vil have, og skrede det igen. Afghanistan har været en platform for splittelse i årtier. Og når alle i hele verden, stater, magthavere, bruger Afghanistan som legeplads og til at tage det, de gerne vil have, så det værste, afghanerne kan gøre, det er også at blive splittet internt. Og det bedste, vi kan gøre, det er at stå sammen, både de
44 millioner afghaner, der er i landet, på tværs af etnicitet, på tværs af religiøse grupper og på tværs af sprog. Og det er også det bedste, vi kan gøre for dem, det er at holde sammen, i hvert fald i udlandet, og bare være deres stemme. Alle dem, der ikke kan sige noget, synes også, at det er noget. Vi holder sammen. Det var alt for mig. Den der bare...